Hej, Mikkel fra Spinchy her. I den her video vil jeg fortælle lidt om Rocket Espresso, som er et af de brands, som vi har på vores webshop og i vores fysiske butikker. Rocket har hovedsæde i Milano, og det er også der, de håndbygger alle deres maskiner. Rocket har været et stærkt brand i cykelverdenen i mange år og har blandt andet lavet samarbejder med cykeltøjsproducenten Rapha. Mark Cavendish har også vist sin Rocket-maskine frem på Instagram, så de er altså ret stærke i det her cykelmiljø. Rocket har også lavet samarbejder med Carhartt, så det er altså ikke kun i cykelverdenen, at de er populære. Nå, men lad os komme i gang med at kigge på maskinerne. Jeg kommer til at tale lidt om specifikationer, men vi kommer ikke til at gå sådan dybt ned i detaljen. Den første maskine i line-up'et er Appartamento TCA. TCA det står for Temperature Control Adjustment, altså muligheden for at justere temperaturen inde i kedlen. Der findes 4 forskellige temperaturniveauer, som man kan vælge imellem. Og temperaturen inde i kedlen, den er PID-styret, det vil altså sige, at det er en digital styring af temperaturen, som gør, at den er præcis kop efter kop. Og resten af maskinerne i det her Rocket line-up er faktisk PID-styret, så det kommer jeg ikke til at nævne på de andre maskiner. Maskinen har et enkelt manometer, som viser bartrykket inde i kedlen, så det er altså din mulighed for at se, om maskinen er varm og klar til at brygge. Og selve kedlen i maskinen er en varmevekslerkedel. I den her video der bliver vi ikke alt for tekniske, men varmevekslersystemet betyder, at du har en kedel, som kan lave 2 temperaturer, så du har altså mulighed for at lave kaffe og stime samtidig. Pumpen i maskinen er en vibrationspumpe, og så findes den i 5 forskellige farvevarianter. Den findes i stål med henholdsvis kobberprikker, hvide prikker eller sorte prikker, og så findes den helt i sort med kobberprikker og sort med sorte prikker. Fortsætter vi i line-up'et, så finder vi 2 maskiner, som har samme indmad og samme funktionalitet, men 2 forskellige udtryk. Mozzafiato-maskinen har flade sider, og Giotto-maskinen har diamantformede sider. Til forskel fra Appartamento, så har Mozzafiato og Giotto-maskinerne 2 manometer, så udover at kunne se trykket i kedlen, kan du også se det tryk, der bliver genereret, når du brygger espresso. Maskinerne har en shot timer, så du kan se, hvor lang tid du er om at brygge. Begge maskiner har en vibrationspumpe. Mozzafiato-maskinen findes i krom, hvid og i sort, hvor Giottoen kun findes i krom. Nå, det er altså nu, du lige skal spidse ører, for de næste maskiner i line-up'et er Mozzafiato og Giotto igen, men den her gang i en R-udgave. R står for rotationspumpe. Alle maskinerne indtil videre i line-up'et har haft en vibrationspumpe, men fra nu af og frem efter, så vil alle maskinerne have rotationspumpe. Rotationspumpen er kendt for at være lidt mere støjsvag end vibrationspumpen. En rotationspumpe den kan også skabe 9 bars tryk med det samme, hvor at en vibrationspumpe er nogle sekunder om at opbygge det her 9 bars tryk. Rotationspumpen gør det også muligt at tilslutte maskinen til fast vand. Den eneste visuelle forskel, der er på Mozzafiato og Giotto-maskinerne i V- og R-modellen, det er, at V-modellen har et hvidt manometer, og R-modellerne har et sort manometer. Næste maskine i line-up'et er Cinquantotto, som før bare hed R58. Cinquantottoen er en dual boiler maskine, det vil altså sige, at den har en dedikeret kedel til at lave damp og en til at lave brygvand. Fordi der er 2 separate kedler, så kan du altså justere temperaturen individuelt på de 2 kedler. Den dedikerede kedel til brygvandet gør også, at du har en mere ensartet temperatur gang efter gang. Temperaturen på de 2 kedler kan justeres på maskinens display. Her kan du også indstille, om maskinen skal tænde og slukke automatisk. Så kan du faktisk stå op hver morgen til en maskine, som er varm og klar til at brygge. Når du er færdig med at lave justeringerne, kan du tage displayet af, hvis du hellere vil have et mere klassisk look. Cinquantottoen har også en rotationspumpe, som giver et jævnt flow, når du brygger, mulighed for at tilslutte til fast vand, og så relativt støjsvag. Næste maskine på listen er den nye maskine fra Rocket, der hedder Bicocca, og på samme måde som Cinquantottoen, så har den 2 kedler, en til damp og en til brygvand. Bicoccaen den har fået sit eget gruppehoved, altså der hvor man sætter håndtaget i. På de maskiner vi tidligere kiggede på, der har der været industristandarden E61 gruppehoved, som der har været på de maskiner. Men på den her maskine, der har Rocket altså udviklet et nyt gruppehoved, som har en masse smarte features. Designet af gruppehovedet er med til at hjælpe med at gøre temperaturen stabil shot efter shot. Det er også med til at give maskinen en hurtig opvarmningstid, fordi selve gruppehovedet varmer op, samtidig med at vandet inde i maskinen varmer op. Oven på gruppehovedet er der 3 fysiske knapper, og så er der en touchskærm, hvor du kan indstille og betjene maskinen. Og på den her touchskærm, der kan man på samme måde som man kunne på Cinquantottoen sætte maskinen til at tænde og slukke på specielle tidspunkter, sådan så den er varm, når man skal bruge den. De fysiske knapper de kan indstilles til at udlevere den samme mængde vand hver gang. Maskinen er altså det, man kalder volumetrisk, fordi den kan udlevere samme volumen, altså samme mængde vand hver gang. Bicoccaen den kan tilsluttes fast vand, og så findes den i sort og i krom. Sidste maskine i line-up'et er Rockets flagskib R91.
R91 den bygger på deres professionelle R9V-maskine, som altså er lavet til at drive en kaffebar. Ligesom Bicocca har R91 også et specielt designet gruppehoved. Vandet ligger inde i det her gruppehoved og cirkulerer, som gør, at vandtemperaturen er stabil shot efter shot. På samme måde som på Bicoccaen kan du få maskinen til at udlevere den samme mængde vand, så R91 er altså også volumetrisk. Den har så den overbygning, at den også kan lave brygprofiler. Man kan indstille maskinen til at starte med et lavere bartryk, og så kan man i løbet af brygget skrue op for barerne, og så måske endda skrue lidt ned for bartrykket i den sidste del af shottet. Paddlefunktionen på toppen af gruppehovedet kan bruges til, at du selv kan lave et manuelt bryg, hvor du altså hele vejen igennem selv styrer pumpetrykket. Maskinen den kan tilsluttes til fast vand. Den har også den her kalenderfunktion, så den kan starte op, så den er klar, når du er klar. Maskinen den findes i krom, men den kan faktisk godt bestilles med sorte eller hvide sider. Nu er vi sådan set egentlig færdige med det her Rocket lineup, men der er faktisk lige 2 bobler, som jeg synes vi lige skal tage med. Den første det er den transportable Portavia. Den har en steamer, men der er altså ikke blevet plads til sådan et varmvandsudtag i det her lille format. Maskinen kommer i sådan en flight case, så man kan tage den med, når man skal ud og rejse. Og formatet med at have sådan en flight case, når du skal ud og rejse, er jo ret smart. Du skal bare lige huske, at en Nespresso-maskine er altså stadig ret tung. Maskinen den optræder indimellem på Rockets Instagram-profil, hvor diverse cykelhold har den med i turbussen. Rocket har faktisk designet sådan et minimalistisk off-brand, der hedder Stone Espresso, og maskinen der er faktisk bygget på Portaviaen, dog i et lidt mere stationært format. Hvis man gerne vil have en Espresso-maskine derhjemme, som man nemt kan tage med i sommerhuset i weekenden, så er Portavia et rigtig, rigtig godt bud på sådan en maskine. Det er nok de færreste, der har det behov, og derfor optræder maskinen her under bobler. Den sidste maskine fra Rocket er deres Epica, som er en leveler-maskine. Altså en maskine, hvor du selv skal trække i det her håndtag for at lave dit manuelle bryg. Den deler meget af platformen fra R91, men altså med den kæmpe store forskel, at her skal du helt manuelt selv stå og trække din espresso. Og den her måde at brygge espresso på er meget niche, og derfor har vi altså taget den med her under bobler. Tak fordi du så med. Jeg håber, du er blevet lidt klogere på det her Rocket lineup, og måske er kommet lidt tættere på at finde ud af, hvad for en maskine, der kunne være interessant for dig. Har du flere spørgsmål til de her maskiner, så er du altid velkommen til at kontakte en af vores butikker, skrive til os via vores hjemmeside, eller sende os en besked på Instagram. Vi ses! Hej!